Hej. Nu prøver jeg at optage igen med min mobiltelefon. Og nu er jeg sådan temmelig tæt på her. Og jeg ser lige, om der er lyset, der er, som det skal være. Og altså nu ligger jeg midt i her med det her. Den her side, den vil jeg lige lave et dekopage. Sådan der. Sådan skal den være. Jeg bruger sådan noget limlak. Jeg lige have en